Hallo? Hej Bo, det er Tommy. Jeg sidder i bilkø, jeg skal ud til møde med kabel og tråd. Jamen ved du er simpelthen nødt til at tage det, fordi jeg har gået og varmet ham op i 4 måneder nu. Ja eller nej, kan du hjælpe mig med det? Hvorfor kan du ikke det? Jeg står her og venter på toget. Jeg har ventet et kvarter nu. Det er så mega vigtigt, at vi får den handel igennem. Du må få ham til hjælpeklæder. Jeg har ikke tid. Okay, ved du, så prøver jeg at ringe til Jesper. Ja, Jesper. Hey, du skal bare afslutte den for mig. Ja, ikke? Jeg kan ikke. Det kan jeg ikke. Altså, jeg skal hele vejen ind igennem byen. Hvad siger du? Hvad siger du til det? Kan jeg sælge den til dig? Ikke noget ja, men kan du eller kan du ikke? Godt. Så går bilen også i stå. Hvad fanden er det for noget lort, mand? Fint nok. Så er det jo sådan, det er. Ja, hej. Hej, Bjarne. Og jeg er på vej ind gennem byen nu, men jeg kan simpelthen ikke nå det. Ja, det er jeg rigtig ked af. Ja. Hvad gør vi? Altså, jeg kunne komme der fra Farni. Kan vi lave en aftale i morgen? Det kan du ikke. Ja, okay. Yes. Ja, det er også, ved du hvad, det ved jeg godt, Bjarne. Det er også rigtig dårligt, altså. Så kan jeg ringe til dig i morgen. Jeg sender lige en mail, og det er jeg altså rigtig ked af. Ja, ikke? Det må du undskylde. Ja. Hej så længe. For helvede, mand! Tommy flyttede på landet, så han rigtig kunne stresse af. Her i regionen skal vi alle sammen kunne bevæge os sikkert og effektivt mellem vores bolig, vores arbejdsplads og vores fritidsaktiviteter. Og vores virksomheder skal have hurtige trafikforbindelser, både internt i regionen og i en global sammenhæng. Det kan vi opnå ved at satse markant på den kollektive trafik og på at udbygge vejnettet på vores hovedtrafikårer.